Hej og velkommen til den her kampsportsinspirerede workout. Workouten henvender sig til dig, der måske er ny i kampsport, eller dig, som bare gerne vil have en anderledes slags træning. Til den her træning behøver du ikke noget udstyr, men hvis du gerne vil udfordre dig selv lidt, så er du velkommen til at tage en plethandske og bruge teknikkerne på den. Vi starter med at rulle skuldrene lidt frem og tilbage. Skifter retning. Få skuldrene godt op til ørerne. Vi kører hovedet lidt rundt. Langsomme bevægelser i halvcirkler. Og vi kører armene frem. Kører armene tilbage. Siden. Skiftevis. Et skridt ud til siden, og kom armen over til siden. Sidste side. Og kommer knæene op. Op og ram hænderne. Og bare kør i det tempo, du nu er tilpas med. Og de sidste 10 sekunder lidt hurtigere. Fantastisk. Vi starter med venstre ben forrest, hænderne op, og vi slår ud i luften med venstre hånd, cirka ud mod dit eget hoved. Brug også hoften til at komme lidt mere power i slaget. Hold den anden hånd oppe. Rigtig godt. Vi skifter side. Højre ben forrest. Højre hånd slår ud i luften, cirka ud for eget hoved. Aktiver hoften. Bliv ved. Godt gået. Anden runde minder lidt om det, vi lige har lavet. Men vi tager et skridt frem og slår. Skridt frem og slår. Go!
Kom hurtigt tilbage efter at have slået. Rigtig godt. Samt til den anden side, prøv at forestille dig, at du træder på en varm kogeplade, kommer hurtigt tilbage, så slag og tilbage igen. Vi er klar. Godt. Nu slår vi med den modsatte hånd, så det vil sige, har vi venstre ben forrest, så slår vi med højre hånd. Så vi træder skridt frem, slår tilbage. Hold hænderne oppe. Godt gået. Nu til den anden side, så hvis vi har højre ben forrest nu, så slår vi med venstre. Så frem, slå tilbage. Hvis du har lidt overskud, så prøv at se, om du kan komme op med hælen. Den bagerste hæl løfter sig fra jorden i det, du slår. Nice. Godt. Nu kombinerer vi det. Så nu bliver det skridt frem. 1, 2, tilbage. Husk at løfte hælen i bagerste ben, så du kan generere lidt mere power. Find en rytme. Træk vejret. Ikke tab hænderne. Højre ben forrest. Skridt frem, højre hånd slå først, og så kommer venstre.
Husk at trække vejret. Løft bagerste hæl. Næste teknik, der sparker vi. Så vi starter med venstre ben forrest, sparker med højre, hænderne op og sparker lige ud. Cirka ud for navlehøjde. Hold hænderne oppe. Kør i et tempo, du er komfortabel med. Anden side forrest, hænderne op. Klar til at sparke lige ud. Bliv ved. Bliv ved, bliv ved, bliv ved. Rigtig godt. Nu kombinerer vi. Så venstre ben forrest, hænderne op. Vi stepper frem. 1, 2, spark. Tilbage igen. Frem, 1, 2, spark. Tilbage. Hold hænderne oppe. Husk at komme et skridt frem. Rigtig godt. Anden side. En, to, spark tilbage. Rigtig godt. Næste teknik. Bøj benene og slå slag så hurtigt du kan ud i luften. Hold tempoet.
10 sekunder mere. Sidste teknik i træningen. Vi laver en squat. Kom op og slå 1, 2 uppercut. Hold hænderne op. Go! 1, 2 uppercut. Sidste runde. Godt arbejde. Godt arbejde. Vi laver noget nedvarmning. Op med hænderne. Dyb indånding. Pust ud. Igen. Sidste runde. Fra side til side. Træk vejret helt ud i ribbenene. Sidste gang. Bøj ben. Kom ned og stræk forsiden af låret. Anden side. Flot. Sidste stræk her. Strækker forsiden af låret. Hvis det er svært at holde balancen, så bøj på det ben, du står på, eller hold fast ved væggen, hvis den er tilgængelig for dig, eller en stol. Og skifter til den anden side. Jeg håber, du nød den her træning. Jeg fik i hvert fald selv sved på panden. Hvis du kunne tænke dig at vide mere, så gå ind på min kanal Selvsikker Selvforsvar. Og giv mig et like, hvis du kunne lide den her træning. Vi ses!